Er du klar til at melde dig i donorregistret? Se hvordan du kan gøre det i videoen. Jeg forklarer dig de enkle trin. Oplysning om organdonation viser dig vejen til donorregistret. Start med at gå ind på sundhed.dk fra en computer. Det er endnu ikke muligt at komme til donorregistret fra en smartphone eller tablet. Når du er inde på sundhed.dk, skal du klikke Log på oppe til højre for at komme videre. Du skal nu bruge din NemID. Proceduren er den samme som alle andre steder, hvor du bruger den. Udfyld felterne, som du plejer, og klik Log på. Klik på Min donorregistrering. Hvis det er første gang, du er på sundhed.dk, skal du give dit samtykke til, at de må behandle dine oplysninger. Du finder samtykket ved at klikke Gå til samtykkesiden. Her skal du udfylde formularen, læse samtykket og klikke på Gem nederst til højre. Nu kan du gå til donorregistret. Vælg fanen Mine registreringer. Der er 3 faner. Vælg organdonation. Her er formularen til din donorregistrering. Tast dine personlige oplysninger ind. Du har 4 muligheder. Hvis du giver fuld tilladelse eller begrænset tilladelse, kan du give din pårørende et sidste ord. Er du i tvivl eller imod, kan du klikke Ved ikke eller Forbud. Til sidst skal du klikke Opdater nederst til højre. Nu er du registreret. Tak fordi du tog stilling. Det er en lettelse for din familie at kende dit ønske, hvis organdonation kommer på tale.